Prøv lige, du har ikke spillet engang. Hvad sker der? Hvad sker der med de pokestops? Det er jo helt sindssygt. Shadow Mewtwo. Hvor er det vildt. 100% lucky, best buddy, maxet, taget hele vejen. Bedste Pokémon i min Pokédex. 4512 CP. Jeg kan lige overleve Frenzy Plant. Kan jeg få en Ice Beam af? Bruger han et skjold? Bruger han ikke et skjold? Bang, han bruger ikke et skjold. Yes, hvor det er vigtigt. Hej med jer. På lørdag den 15. maj, der er det Swablu Community Day, og I skal selvfølgelig have jer en Community Day guide. Men Jesper, du ligger ud om torsdagen. Hvad laver du, Jesper? Selvfølgelig gør jeg det, men det er fordi, jeg tænker mig at lave to videoer i dag, indtil nu og indtil i morgen. Fordi at jeg har lige lyst til at annoncere, at det faktisk er min fødselsdag i dag. Den 13. maj her torsdag, det er min fødselsdag i dag. Jeg bliver 28, og i den anledning, så laver jeg en hurtig stream i aften. Jeg ved ikke lige, hvornår jeg starter, fordi jeg har mine forældre til aftensmad. Men når vi er færdige med at hygge igennem, så jeg vil skyde på en 7-8 stykker. Og så regner jeg med at streame til en 21-22. Det er omkring. Jeg skal også lige passe på min energi, fordi jeg har et par hårde dage fremadrettet. Community dag og så videre i weekenden, så ja. Men jeg streamer i aften, og jeg streamer sandsynligvis også i morgen, hvis Below Zero er udgivet, eller færdigudgivet, til formiddag. Så, men det bliver en tidligere stream, fordi jeg skal i sted i morgen eftermiddag og fejre min fætter, som har fødselsdag også her i maj måned. Så ja, måske tidlig stream morgen, sådan noget 12-1 stykker til klokken cirka 16. Normalt plejer jeg at streame først 17-15, og så plejer jeg at køre til om aftenen. Men ikke lige morgen, så lidt sent stream i dag, lidt tidlig stream i morgen. Men i hvert fald rigtig meget stream i forhold til hvad jeg plejer, så det er jo hyggeligt nok. Så twitch.tv/jesper, den har sikkert været fremme et stykke tid, da jeg begyndte at snakke om streaming. Så kom forbi i aften, kom forbi i morgen, se hvad der sker. Og selvfølgelig ellers fremadrettet onsdag og fredag plejer jeg altid også at streame. Så ja, jeg laver den her guide-video til i dag, som vi selvfølgelig har nu. Og så har jeg en lille overraskelse til jer i morgen. Noget, der er en lille smule cool, lidt sejt, der indebærer et raid og ikke så mange personer. Så det de kan måske gætte jer til, hvad det er. Det skal simpelthen få redigeret færdigt til i morgen. Ellers, så lige hurtigt inden vi går i gang med Community Day-guiden, så har vi en weekend sidst på måneden, 29. 30. maj. Som er lidt speciel, men den er mere speciel for dem i USA, Asien og Mexico. Så det er ikke så specielt for os. Men i den weekend kommer vi til at få 40 km bytteafstand. Og vi kan åbne rigtig mange gaver for vores venner. Så egentlig det eneste specielle for os. Jeg kan se, at den fortsætter også den 31. for os i hele verden. Så en langdistance bytteweekend, det er en god mulighed til at få lavet nogle lucky trades, hvis I har nogle liggende, som I bor inden for 40 km af. Så det er rigtig nice. Det var lige en hurtig detalje. Ellers så, Swablu Community Day på lørdag. Den har jeg selvfølgelig styr på efterhånden. 11-17. Vi har 4 gange ikke hastighed. Eller du skal kun bruge en fjerdedel af afstanden til det. Men fordi at vi også har låst op for den her fe-type bonus under det her event, Luminous Legends X, så har vi også 3 gange fangst XP, så det bliver også super godt at have noget Lucky Egg kørende og lave en masse XP. Vi har noget Shiny Ponyta fra jeres box, og også for nogle af de der scanneopgaver på stopsene, og vi har fået Pancham i raids, og det fortsætter helt frem til den 17. maj, så det er jo igen ind over Community Day og faktisk et par dage mere. Så ellers så har vi Altaria, og vi har Shiny Swablu, Shiny Altaria og Mega Altaria, der alt sammen bliver udgivet. Mega Altaria bliver udgivet efter Community Day er overstået, i hvert fald den del, hvor du skal fange, det vil sige klokken 17. Så måske kommer der en Mega Altaria over det hele klokken 17, et eller andet. Jeg ved det ikke. Måske kommer de stille og roligt. Men ja, Moonblast bliver angrebet, som Altaria lærer et rigtig stærkt angreb i både faktisk raids og PvP. Så det er rigtig spændende, specielt fordi Altaria er forvejen rigtig god til PvP. Mega Altaria får ikke den helt vildt høje CP, men kan sikkert blive ret god indtil videre, og det er jo trods alt vores første mega fed type. Så det er altid hype. Super nice. Ellers så er altså community, I kender rutinen. Vi kan tage screenshots, vi kan få nogle sjove opgaver, vi kan købe nogle opgaver. Der er en box med en lead fast til jer den her gang, kan jeg se. Og ja, 3 timers incense. Ud at give den gas, fang en masse Swablus og få lavet et par Altarias. Jeg kunne forestille mig, at de laver en opgave til alle, der gør, at du får en ordentlig portion candy, lidt ligesom det gjorde med Gyarados til Magikarp Community Day, hvor vi alle sammen får nok candy til at lave en eller to. Ellers så måske får vi ekstra candy at fange på dagen, jeg ved det ikke. Men omvendt 400 candy, det kan I alle sammen godt nå at få i hvert fald en, måske to, måske tre gange, hvis ikke flere, til sådan en Community Day på 6 timer. Hvis jeg virkelig har lyst til at give den gas i hele tidsperioden. Så det er en rigtig fin mulighed for. Ellers så Swablu, det er den lille blå ting, det var jeg ikke i tvivl om mere. Rigtig cool shiny, det var faktisk også på billedet. Og når vi begynder at kigge på de her CP, så hvis vi får dem fra nogle opgaver, så er de i level 15, så skal vi kigge på 3, 5, 3.
Okay, tal fanges at huske på. Hvis vi skal fange i det vilde, den skal være 100%, så er det en 706. Som også er faktisk ret nemt, fordi 6 er en gang lavere, så er det 0 i midten. Yes, og 35, hvis de er weather boosted. 7, 6, 5. Faktisk nogle okay tal at huske på til community dag, når vi skal fange den i det vilde. Og vi skal kigge til PvP på en, der er 0, 14, 15, hvis den skal være rigtig, rigtig god i Great League. I Ultra League, der skal den være 100%, fordi at Altaria maxer ud i 2200 og et eller andet, og med best body boost og det hele, 3293, så der skal være en 100%, og det skal I også bruge selvfølgelig, når I skal lave en mega, så skal I også bare have en 100%. Så det var forholdsvis kort at snakke om Altaria i det tilfælde her. Altaria nu med The Moonblast er kommet helt op og blive på 4. pladsen i Great League. Så det er virkelig, virkelig godt. Altaria var god i forvejen, men havde før Dazzling Gleam og Dragon Pulse, som den brugte. Men nu har den fået Moonblast, som er en direkte opgradering af Dazzling Gleam, plus chance for at nerf modstanderens angreb. 10% chance, ikke så stor, men det sker en gang imellem, og det betyder rigtig meget. Så det gør Altaria en del stærkere og noget sjovere. Det bliver super spændende, og på et tidspunkt, når vi får Mega, kan det måske blive relevant at køre Mega Altaria i Ultra League. Det kunne jeg godt forestille mig værd at lege lidt med ideen om. Så måske alligevel gemme nogle ekstra, hvis ikke lige rammer den her til Great League, der er 0, 14, 15. Måske gemme nogle, der minder lidt om det, og se om i heldigheden en af dem kan bruges til Mega Altaria, hvis vi på et tidspunkt kan bruge Megas i PvP. Jeg ved det ikke, det er sikkert sådan noget, Megas har været et stykke tid, de er stadig ikke tilladt i PvP. Men sammen på dem alligevel, fordi det er en dag som i dag. På lørdag, hvor at I kan få rigtig, rigtig mange Swablu og finde rigtig mange sjove forskellige EVs. Brug nogle til PvP, brug nogle til Megas, og det skal nok blive super duper spændende. Så ja, Mega Altaria, det er en dragtype, der så får fe-typen i stedet for flyvetypen, så ikke længere en dobbelt svaghed til is, men den har så i stedet for fået sig en svaghed over for stål og gift, og den er stadig svag over for fe-type, fordi fe er neutral mod fe. Drag er svag over for det, og ja, også stadig svag over for is-type selvfølgelig. Fik jeg sagt det to gange, det gør jeg nok. Så stål, gift, is og fe-type. 4 forskellige svagheder har den nu, så ikke den mest heldige type at køre, drage og fe-type Pokémon. Så måske den ikke så god i Ultra League alligevel, hvis man på et tidspunkt kan bruge den som Mega. Det bliver svært at snakke om. Men ja, den bedste Pokémon imod Mega Altaria, det er Shadow Metagross, eller for den sags skyld bare normal Metagross, også rigtig, rigtig stærk. Ellers så har vi Mega Gengar med enten Lick eller Shadow Claw som hurtigt angreb, og så skal den have Sludge Bomb, fordi det gør rigtig, rigtig nas. Jeg kunne lige tænke om, har jeg sorteret den her efter Time to Win? Det har jeg ikke. Ikke kun. Men jeg tror ikke, det ændrer super meget på det. Nej, det gør det ikke. Det ændrer en lille smule på rækkefølgen, men så okay. Shadow Metagross, Mega Gengar, Mega Beedrill selvfølgelig, Shadow Mamoswine, og så kommer Metagross, den normale. Men stadig rigtig stærk med en normal Metagross. Og ja, selvfølgelig Shadow Mamoswine, is-type, super effektiv. Vi har her noget Mega Abomasnow til noget is, vi har endda Shadow Mewtwo's med Ice Beam, dem kan jeg begynde at bruge i dag. De slår rigtig hårdt. Og vi har Shadow Gardevoir, der kan give den gas og hygge sig rigtig meget. Så vi har nogle gift Megas, vi har ikke nogen stål Mega endnu, vi har noget is Mega, så is. Og hvad hedder det, stål. Og så kan vi i princippet jo faktisk bruge Mega Altaria imod den selv for at booste sådan noget som Shadow Gardevoir, men jeg ved ikke, hvor mange af jer, der bruger fe-type angriber. Vi har ikke rigtig haft så meget behov for dem før, så det, hvis I har en Shadow Gardevoir, der er rigtig god, I har fyret den op for, så skal I klart bruge den imod Mega Altaria. Men ellers så, jeg tror, at normalt Gardevoir ikke engang i top 30 her er det. Nej, det er den ikke. Så hvis I har den, hvis I har en god en, fyrer den op, den er stadig sjov. Og når vi begynder at kunne få nogle flere fe-type Mega, så bliver Gardevoir også stærk, fordi det, den sammen med Togekiss er pt. Vores bedste fe-type angriber. Xerneas, som vi har lige nu, mangler jo et fe-type hurtigt angreb, men bliver også spændende, når den på et tidspunkt får et. Ja. Ellers så Galarian Dimension har vi snakket lidt om. Normalt Mamoswine også i top 10. Shadow Victory Bell. Udbart ikke anbefaler at køre den op, medmindre I alligevel har en XL til Ultra League. Så kan I sagtens bruge den. Der Alga ligger her. Det er sjovt, den ligger så langt nede, men det er selvfølgelig fordi, den laver ikke Dragon Breath på det her, fordi det vil så være dårligt imod den, fordi den har fået fe-type, der er dobbelt resist at drage, så det er der Alga med stål-type angreb, der ligger her. Men stadig ret højt op, så hvis I har en til Master League, kunne I overveje lige, mens I skal bruge den til Raid, og lige lave Dragon Breath om til Metal Claw, så kan I bruge den imod Mega Altaria. Eller så er selvfølgelig nogle gift-type Pokémon, nogle fe-type Pokémon. Nogle Shadow Ursaring med Playruff. Okay, hvor mange af os har sådan en? Jeg ved ikke, om jeg anbefaler at køre sådan en op. Men ja, det kan jeg i princippet godt. Roserade, hvis jeg har kørt den op. Det er faktisk mange af de samme counters, som vi bruger lige nu imod Xerneas. Bare med tilføjelsen af is oveni. Og fe-type, selvfølgelig.
Så jeg har faktisk mange i samme counter, så hvis jeg har kørt noget af det her op, og har kørt Mega Gengar, Mega Beedrill og så videre, så fortsætter med at bruge dem imod Mega Altaria, og den bliver forholdsvis nem at tage, kunne jeg forestille mig. Selvfølgelig er det en Mega Pokémon i stedet for et legendarisk raid, så det bliver en lidt mere udfordring. Jeg tvivler på, om man kan duo eller trio den, men det er måske lige det omkring, hvis den har et forkert moveset, et moveset, der gør den nem at tage med sådan noget, som Mega Gengar og Mega Beedrill, så kan det måske lade sig gøre at tage den for ret få mand, men ellers så igen selvfølgelig anbefale 5+, for at være forholdsvis sikker. Så er det Altaria, og Altaria, når I skal fange den fra raids, så vil den være level 20, så det er 1145 for en 100%, eller hvis den er Weather Boost 25, så er det 1432 Altaria, I skal kigge efter. Så ja, det var en hurtig Community Day guide, en mini-nyhed og lidt Mega Altaria. Nu skal jeg til at arbejde lidt på min overraskelse til morgen, som jeg glæder jeg rigtig meget til. Men vi synes, det var fedt med en Community Day guide og lidt heads up, så hedder det fødselsdags annoncering, stream, ja. Så må jeg stikke videoen her et like, og så håber jeg, I har lyst til at komme forbi Twitch TV her i aften. Og det fik lige ødelagt min outro fuldstændig, helt ved siden af mig selv. Nå, sådan er det. I må stikke videoen, like det sagde lige før, hvis I synes, det var fedt med nogle nyheder. Kom forbi livestream, vi også har rigtig stor pris på. Og hvis ikke vi ses der, så ses vi bare i næste video. Hej med jer. Jamen, halløjsa. Damn. Det var en god start i dag. Starter lige med at få plus 100 rank og lave en fuld combo med 866.